livsvejen, det er noget, vi leder efter. Jeg tror, man skaber den løbende, ikke? Man skaber den løbende. Men vi fandt jo en impuls, som om den landede på Valby Bakke. Det må være en teaser, det der. Ja, hvad skete den landede derfor? På Valby Bakke. Altså selv en livsveje, at vi kan ikke kopiere den. Vi må finde os egen. Vi har alle sammen en unik stemme, at vi synger den, jo bedre bliver det for alle. Gør det? Jeg tror, at det er mere med alle andre, der har opdaget det. Noget af det, vi har talt om, er jo også parforholdet. Parforholdet. Det er sådan en åndelig praksis. Vi var på en skuespillerskole, hvor vi havde andre kærester. Jeg havde min kæreste, og du havde din kæreste. Ja. Var det egentlig et venskab, det voksede ud af? Og det oplever jeg har været en rigtig fin vej for os at være rigtig, rigtig gode venner. Og bedste, derudad, bedste venner. Bedste venner. Du siger bedste, du siger rigtig gode. Ja, men for mig er det, for mig er det bedste venner. Det hun mener, ja. Ja. Du bliver helt i tvivl om, hvad åndeligt betyder. Nu bliver jeg prøvet at være så spirituel. Jo, ja. Ikke også? Nej, tak. Det kommer der en lidt ord ind. Hvad er nu? Ja. Det, der er så spændende ved de åbne hænder, det er jo, at de er både givende og modtagende på samme tid. Og den udveksling, tror jeg rigtig meget, tilværelsen handler om. Ja. Skal gå ind og lytte med til Nicolaj og Ditte Flor åbne. I episode, jeg skal lige huske. 3.000. I episode 103.